Her i går, da jeg sad med mine egne tanker, der sad jeg jo egentlig og tænkte lidt med hensyn til de bekymringer, jeg har haft de sidste 4-5 år, før jeg egentlig startede på bygningsingeniøruddannelsen. Og det har egentlig været noget med, både med hensyn til økonomien, og om jeg egentlig var klog nok til at starte med selve uddannelsen. Jeg hedder Rafat, og jeg er tidligere tømrer, og jeg læser til bygningsingeniør. Nu har jeg jo nærmest arbejdet som tømrer i snart 12 år. Det er altid noget, jeg vil være mega stolt over. De ting, vi har lært, det er jo decideret til ingeniørfaget. Så vi er sådan lidt mere rustet, har jeg i hvert fald lagt mærke til, end dem, der kommer fra gymnasiet. For eksempel den nyeste titan, vi lavede, det var alt fra ydervæggen og så til indervæggen. Altså, det er jo sådan noget, jeg allerede ved præcis. Altså, jeg ved allerede, hvordan det skal laves. Jeg ved allerede, hvordan det vil se ud. Man laver noget, der er faktisk relevant for det, man egentlig brænder for. Det er faktisk lidt det ene, der er fedt ved at læse til ingeniør. Det er ikke bare begrænset, men et par ting. Altså, du kan lave lige, hvad du vil. Det er alt, hvad du lige har lyst til. Det styrer du nærmest selv. At man egentlig selv bestemmer, hvor man egentlig gerne vil hen. Altså, jeg synes, det er spændende, at man altid kan tage nogle nye veje.